Hej alle sammen. I dag skal jeg prøve at lave en negl med noget håndmalet sommerfugle på. Og først så starter jeg med en prøvenegl. Jeg har forberedt med en tip på. Og den her, den skal være sort, så derfor så tager jeg Nailmanias Black Velvet Gelé. Hvis nu det her var på en rigtig negl, så skulle der noget base coat på først, eller noget andet, fordi den her, den skal ikke komme direkte på neglen. Men fordi det her er en prøvenegl, så sparer jeg base coaten, og putter det simpelthen bare direkte på. Penslen jeg bruger, den er købt fra eBay. Jeg har desværre ikke noget link til den. Men hvis man bare søger på pensler på eBay, så kommer de frem. Så starter jeg med at lægge et lag sort gelé. Sådan. Så skal den have 2 minutter i UV-lampen. Så har den fået 2 minutter i UV-lampen. Og så får den lige et lag til, så vi er helt sikre på, at det dækker. Så var det nummer 2 lag. Og så får den 2 minutter i UV-lampen igen. Så har den fået 2 minutter igen. Så tager jeg en vatrondel, min gelé cleaner fra Nailmania. Nu rykker jeg lige lidt på det her. Og så tager jeg lige det klistrede lag af her. Sådan der. Det jeg så lige gør, det er, at jeg tager sådan en hvid buffer. Og så tager jeg bare lige så stille hen over overfladen her, så den bliver mat. Så tager jeg min børste. Det er bare en ganske almindelig neglebørste til at rense med. Og så børster jeg lige alt støvet af her. Og så tager jeg igen min vatrondel fra før med cleaneren på. Og lige tør støvet af, så jeg er sikker på, at alt støv er væk. Godt. Så har vi den der. Så tager jeg har besluttet, at det skal være en gul sommerfugl den her gang. Den her, den hedder Lemon Curd Paint, og den er fra Neo Nails. Og jeg tror, det bare er ganske almindelig akrylmaling. I hvert fald så ser den sådan her ud. Og så tager jeg min pensel. Den her pensel, den er fra eBay. Og jeg har noget vand her. Som I kan se, så har jeg været ved at lege lidt. Men det er simpelthen det, jeg bruger til at rense penslen med, når jeg har haft den i maling. Vi ser, den her lige skulle renses lidt mere. Godt. Så er vi klar. Og det var en sommerfugl, jeg skulle lave, så jeg dypper den bare herned i. Og så går jeg ellers i gang her. Det gør ikke noget på det her design, at man kommer til at male herinde, for det skal alligevel dækkes med maling. Så der, hvor man skal gøre sig umage, det er ved at gøre linjerne helt skarpe.
Godt. Så har jeg tegnet rammen på sommerfuglen. Så skal jeg lige have tegnet følehornene. Sådan der. Det jeg så gør nu, det er, at jeg tager en lidt større pensel til at fylde hullerne ud. Fordi hvis jeg laver det med den lille pensel, så bliver det ikke så pænt igen. Så derfor tager jeg den her pensel. Den er ikke meget større, men den er lidt større. Og så bruger jeg simpelthen bare den til lige at fylde hullerne ud. Dypper den først lige i noget vand, sådan så at den ikke suger så meget. Og så skal man jo så passe på ude i spidserne, at man ikke kommer til at lave noget forkert her. Fordi det her er tegnet oven på sort, så vil jeg gerne lige give det et lag gul mere. Så derfor så venter jeg lige til det bliver tørt, og så får det lige et lag gul mere. Så er det næsten tørt, så nu får det lige et lag gul mere. Her der gjorde jeg så det, man aldrig skal gøre. Jeg kom til at male lidt ved siden af, men jeg tror, jeg nåede at få den reddet. Sådan der. Så synes jeg, at den har fået nok gul den her gang. Man kunne lade den være sådan der, og så give den noget topcoat. Men jeg kan godt lide, når der kommer lidt bling på. Så derfor så har jeg de her grønne sten her fra eBay. Dem kan jeg desværre heller ikke finde et link på. Men de var monsterbillige, og de kan købes på alle neglesider på eBay. Så det er bare at søge efter
sten. Nail art sten. Eller noget af den stil. Og så kommer det frem. Men dem kunne jeg godt tænke mig at placere i midten. Men det her skal lige tørre først. Så det venter jeg lige på, at det tørrer, og så er jeg straks tilbage. Så nu er det her tørt. Og så tager jeg simpelthen bare de her sten her. Hælder dem op i låget. Sådan så jeg har nogle at vælge fra her. Sådan. Så har jeg sådan en smart en her. Og den er simpelthen til at pille stenene op med. Det ligner lidt en blyant, men den er simpelthen så smart, at den kan pille stenene op. Og den er også købt på eBay, og den er købt som en 4-pak. Jeg aner ikke, hvad den hedder, men jeg skal prøve at se, om jeg kan finde et link til, hvor man køber dem henne på eBay. Og til eventuelt, hvad den hedder. Og så skal jeg nok lægge det ned i beskrivelsen. Men den er simpelthen et must-have for mit vedkommende, fordi jeg ved ikke, hvordan jeg ellers skulle klare alle de der sten uden den. Måden jeg sætter stenene fast på, det er simpelthen bare med en neglelim, også fra Nailmania. Og det jeg så gør, det er, jeg tager og kører lige lidt penslen lidt af, så laver jeg simpelthen bare en dut, der hvor jeg gerne vil have den første sten. Tager jeg den her, tager den første sten op, og sætter den i dutten. Og man skal arbejde lidt hurtigt med det her lim her. Fordi det tørrer sådan rimelig hurtigt. Man har i hvert fald ikke tid til at sidde og fumle med det. Så har jeg de sten på, jeg synes, der skal på. Og så skal den her sådan set bare have noget topcoat. Og så er den færdig. Jeg lavede også en anden negl i samme stil. Med det samme mønster. Og det var sådan set for at prøve det af også. Og til den, der brugte jeg som bundfarve Nailmanias Camouflage, som er en neglesengsfarve. Altså, det vil sige, det er den der farve. Man bruger den som regel i fransk manicure, men det er også meget fedt, når man maler hele neglen den farve. Og den blå maling er den her, som jeg også før har vist. Og det er også bare ganske almindelig akrylmaling, og den er fra Nail Nails. Jeg kan desværre ikke finde et link på lige præcis den her blå farve, men man kan finde mange andre farvemaling derinde, og også nogle andre blå farver. Så jeg skal nok lægge et link til deres malerside, hvor I også kan finde den gule her. Og stenene, det er, skal jeg lige se om jeg kan finde dem, de er her. Og de er bestilt samme sted som de grønne her. Og de kommer oprindeligt i en pose. Jeg har valgt at putte dem her i, fordi jeg synes det er nemmere. Så det var også bare lige en lille forklaring på den her negl også.